25. marts 1825 meddelte H.C. Ørsted til et møde i Videnskabernes Selskab, at han havde fremstillet et nyt grundstof, et nyt metal i fri tilstand, nemlig aluminium. Og ved et møde et par uger senere foreviste han en prøve af det nye metal. Hvordan fremstillede han det? Jeg hedder Anders Døssing og er lektor på Kemisk Institut på Københavns Universitet. Jeg forsker og underviser i uorganisk kemi. Man havde i en del år forinden været klar over, at den kemiske forbindelse alun, kalium-aluminiumsulfat, måtte indeholde et nyt metal, men forsøg på at isolere metallet i fri tilstand havde indtil da været forgæves. Den engelske kemiker Humphrey Davy havde tidligere i 1807 og 1808 haft held med at fremstille alkalimetaller og jordalkalimetaller, som for eksempel natrium, kalium og calcium i fri form ved hjælp af elektrolyse. Men det lykkedes ham ikke at fremstille aluminiummetal på den måde. Ørsteds metode til fremstilling af aluminium baserer sig på en kemisk reduktion af en aluminiumforbindelse, nemlig en reaktion mellem aluminiumklorid og frit kalium, som jo netop var blevet fremstillet knap 20 år tidligere af Davy. Reaktionen foregår i flydende kviksølv, og det er essentielt, at aluminiumkloriden er vandfri. Ellers virker det ikke. Og den fremstillede Ørsted ved at lede klorgas hen over en glødende blanding af carbon og aluminiumoxid. Det foregår ved meget høj temperatur. Og så får man dannet aluminiumklorid og carbonmonoxid. Forsøg på at reproducere Ørsteds metode viste sig i tiden efter at være vanskelige. Og det har vist sig, at stoichiometrien er vigtig. Altså i hvilket forhold reagerer kalium og aluminium. Umiddelbart skulle man tro, at stoichiometrien er 3:1. Tre kaliumer plus 1 aluminiumklorid i 3 kaliumklorid plus aluminium. Parentesen her angiver, at det er kalium opløst i flydende kviksølv. Kviksølv kan opløse en lang række metaller, hvorved der dannes de såkaldte amalgamer. I dette tilfælde kaliumamalgam. Men stoichiometri på 3:1 virker bare ikke. Der skal nemlig mere aluminium til. Gennem arbejde af Johan Fogh og Kirstine Meyer, publiceret i 1921, blev det klart, at man skal have et reaktionsforhold på 3:4. Og så 4 aluminiumklorid. Så får man et produkt, der hedder kaliumtetrachloridoaluminat, eller bare kaliumaluminiumklorid, plus frit aluminium, opløst i kviksølv. Med den stoichiometri får man det ønskede produkt, aluminium. Dog er det kun en fjerdedel af den benyttede aluminium, som bliver til frit aluminium. 3/4 bliver til kalium-aluminiumklorid, og det kan separeres fra reaktionsblandingen.
Så har man så en opløsning af aluminium i kviksølv, og ved at afdestillere kviksølven, så kan man ende med ren aluminiummetal. Lad os udføre eksperimentet. Vi skal have afvejet passende mængder af kviksølv, kalium og aluminiumklorid. Ja, i reaktionsbeholderen her, der har vi ca. 200 gram flydende kviksølv. Og så skal vi bruge 12,5 gram aluminiumklorid. Den har vi købt i dagens anledning. Man kunne godt have lavet den selv, ligesom Ørsted gjorde, men det er altså lidt nemmere for os lige her i dag at have købt den. Kalium er et blødt metal, vi kan skære i det med en kniv, og vi har brug for 2,5 gram i passende små klumper. Med de mængder, vi bruger, der bruger vi ca. 10% overskud af aluminiumklorid, end reaktionsligningen foreskriver. Vi sætter nu kalium til i små portioner, og man kan høre, at det er en voldsom reaktion. Fra siderøret har vi en strøm af nitrogen. Vi skal kunne udføre reaktionen uden luftens adgang. Vi rører rundt efter hver tilsætning. Så sætter vi aluminiumklorid til i små portioner. Og for at reaktionen forløber fuldstændigt, så varmer vi lidt op med bunsenbrænderen. Og igen, der er altså en strøm af nitrogen ind igennem siderøret der for at forhindre, at luften får adgang til reaktionsspændingen her. Det man kan se her er, at der har udskilt sig en olie øverst oven på kviksølvlaget. Det er simpelthen smeltet kalium-aluminiumklorid. De smelter ved 250 grader Celsius, 100 grader lavere end kviksølvs kogepunkt. Og tilstedeværelsen af olien her viser netop, at reaktionen er forløbet. Vi sætter nu en prop i røret, og så vil vi prøve at hælde røret lidt, således at den smeltede kalium-aluminiumklorid vil størkne på den lidt køligere glasoverflade inde i reaktionsbeholderen. Og vi hælder det lidt frem og tilbage, reaktionsblandingen, og så vil man kunne se her, at vi har fået en grålig overflade inde i beholderen, så det er altså vores størknede kalium-aluminiumklorid, selvfølgelig forurenet med lidt kviksølv. Og nu kan vi så igennem tragten her hælde vores kviksølv, som jo indeholder vores dannede aluminiummetal. Så har vi så vores kviksølvfase her, hvor i der er opløst noget aluminium. Sådan, og så sætter vi lige det her fast igen. Så tænder vi vores pumpe. Får sat en prop i her. Pumpen suger luften ud, og trykket er nu meget, meget lavt inde i kolben. Fordelen ved det meget lave tryk er, at når vi nu skal destillere kviksølv fra,
så sænkes kogepunktet for kviksølv betragteligt. Ved 1 bar er kogepunktet 357 grader Celsius, og ved et meget, meget lavt tryk, så sænkes kogepunktet til mere bekvem lav temperatur. Det får vi at se, hvad den bliver. Jeg har her et frysefælde, som når vi åbner for vores luftpumpe, som skal give et stort undertryk herinde i gulvet, så skal vi altså have sådan en frysefælde for at fange, hvad der nu måtte være af kviksølv, dampe, der må blive undslippe bare for at beskytte vores pumpe. Vi får nu glasudstyret med noget stenuld og vat for at holde på varmen. Vi skal først have kviksølv til at fortættes, når det kommer op dertil vandkølingen, fordi så vil dråberne løbe ned i kolben der. Vi har vandende kølevand der, som sørger for, at alt kviksølv fortættes. Nu destillerer kviksølv af. Man kan se dråberne her. Nu kommer der ikke mere kviksølv over, og temperaturen begynder at falde. Vi afbryder destillationen og fjerner vat og stenuld for at køle glasudstyret af. Her har vi så vores aluminium fremstillet efter Ørsteds metode. Der er cirka 0,5 gram af sådan et gråt pulver. Og det er jo ikke rigtigt til at undgå, at der ryger lidt kviksølvdråber ned, når man skiller opstillingen ad. Så der er altså nogle bitte små dråber af kviksølv. Så det er altså ikke 100% ren aluminium, det her. Ørsted havde travlt med mange ting. Han forfulgte ikke arbejdet med aluminium yderligere. Den tyske kemiker Friedrich Wöhler var på besøg i København i 1827. Ørsted fortalte ham om sine resultater, og at han ikke ville fortsætte med aluminium. Han overlod resultaterne til Wöhler, som hjemme i Berlin på Technische Universität ikke kunne reproducere Ørsteds fremstilling. Sikkert på grund af en forkert støjgeometri. I stedet for lykkedes det Wöhler at reducere aluminiumklorid med frit kalium, og altså ikke kalium-amalgam. Og i de næste 100 år kom Wöhler til at fremstå som den, der først havde fremstillet aluminium. Ved at udføre eksperimentet i det rigtige mængdeforhold, kan, som vi nu har set, Ørsteds fremstilling af metallisk aluminium reproduceres.